Så er det nok. Nu skal jeg lære jer dyr nogle manerer. Far, man valros. Så er det noget, hvor man ikke. Første manerer er... Papegøje vil have sukker. Første er at tie stille, når andre taler. Anden manerer er... Hey! Ikke løbe væk fra manertimen. Nå, den tredje er, at man ikke må spise naboen. Og den er faktisk ret vigtig. Hov, hvorfor er man valros? Nej! Hvor? Fjerde manerer er, at man ikke må pølle på tæppet. Dit store drog. Det er jo håbløst. Nu forvandler jeg jer alle sammen til hunde igen. Hvor blev min asparges af? Nej! Jeg må hellere hente slangen. Nej! Hjælp mig nu! Tag op. Tak, Bingo. Far vil jeg hente slangen. Lad os gemme alt. Bluey, du deles bare aldrig nogensinde med mig. Du tager bare alle turene. Og det gør mig ked af det. Jeg tør dig op, hvis du lover, at jeg også får lov til at fryse, far. Blink to gange, hvis du siger ja. Jeg skal spule min gamle havenis. Jeg skal spule den ren. Okay, nu får du en lille badehavenisse. Åh, ja! Frys! Min nødder! Bingo tog mig nemlig op. Jeg lød bare som om. Nu, Bingo! Nej, nej, nej! Den anden vej! Luk og sluk! Yeah! Yeah! Du, Mille! Jeg slapper slet ikke af. Salatdressing. Nu vil jeg sætte mig i min afslapningsstol og slappe af. Hvem har sat mudrede fodspor? Må jeg få en pølse til, Bluey? Værsgod. Mange tak. Prøv, endelig. Nu kan jeg slappe lidt af. Så er der pølser, unger! Flyt jer så lidt, salater. Det ser godt ud. Jeg elsker pølser. Jamen tak. Mange tak skal I have. Sig mig, vil I slet ikke rose salaten? Jeg vil have grådanser. Ja. Ja. Du tabte! Grådanser! Magiske klo, altså! Indsæt flere mønter. Kom så, Bingo! Lad os lave noget mere. Det er så godt. De lærer noget af det, og vi får ryddet op i huset. Ingen af de ting kommer til at ske. Okay. Så er det nu. Ka-ting! Ding, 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 ding. Du tabte. Far, det er altså snyd. Jeg er ikke far. Jeg er magiske klo. Magiske klo har ingen børn. Han lever det sødeste liv. Det var sjovt. Her er så blødt og svampet. Boing, boing. Ja, her er blødt og svampet. Synes du ikke også, lille søster? Det er som om, vi hopper på en kæmpe pandekage. Hvad sker der nu? Den store mur. Den er alt for høj. Vi finder aldrig de blødeste, varmeste senge i hele verden. Puslinger, det er et hemmeligt sted lige her. Vi skal bare finde det. Nå ja, og hvis vi klør det, får det hele muren til at falde sammen. Oj, okay. Prøv du lige derhen. Hahaha.
Jeg fandt stedet! Ja, du fandt stedet! Du fandt det! Pølse! Løb som vinden! Hurra! Hurra! Ja! Jeg kan altså ikke ryste mig ordentligt! Bluey, kom og hjælp mig med din søster! Jeg kommer aldrig op af den her! Far, jeg fryser! Far, det er hundekold! Far, jeg er sulten! Far, jeg er hundesulten! Far! Okay, gider I godt stoppe med at sige far? Jeg synes faktisk, far er rigtig kedelig. Mor er meget sjovere. Åh, det er jeg glad for at høre. Mor! Jeg har alle de svømmeting med, som I havde glemt. Ja! Yeah! Oh, babababakayo. Kedelige ting er altså også vigtige en gang imellem, hva'? Ja. Yeah. Mor tog dykkerdyrene med. Yeah! Jo, det gør. Mor, hvem har ret? Mig eller Bingo? Gå ud og spørg jeres far. Nå ja! Hvad spiser de unger dog? Hvad? Hej! Tal for fjernsynet, Rita! Okay, Jane. Hvad har I to gang i? Nej, det er det program om den store blå bavian! Bavian? Skib kanal nu! Bingo, stop så! Far, sig til Bingo, at gamle damer ikke flosser. Hvad fabler I unge om? Vi vil vide det her. Flosser gamle damer? Gør de? Det ved jeg da ikke. Tag og spørg jeres bedstemor. Nå ja! Hallo? Bedste, ned! Hvem er det? Bedste, op! Hvem her? Tilbage! Bob, kan du finde ud af den her dims? Bedste! Det er svært! Din rygsæk er alt for tung! Det er derfor! Men den er fyldt med klatreting! Og mit kort over mor og farbjerget! Ja, jeg går den rigtige vej! Bingo! Sikke en fin udsigt! Den her del af bjerget hører mig. Nu vinder jeg, Bingo! Klik billede, klik billede. Bingo, hvad laver du? Det er et kapløb. Klik billede. Nå ja. det her bliver nok temmelig svært. Hjælp! Jeg glider! Jeg kan ikke holde fast! Hjælp, Bingo! Kan være bare rolig. Jeg har noget ret i min rygsæk. Bingo. Det var så lidt.